Hej og velkommen til en lille video om, hvordan man benytter sig af Google søgeindsigt og Google AdWords søgeordsværktøj. Uanset om man er e-købmand eller som eksempel her en windsurfingklub, så kan det være, at man tilbyder nogle services eller nogle produkter, som er sæsonbestemte, altså som kunderne simpelthen kun ønsker at benytte sig af og købe i en bestemt periode. Vores eksempel er den her windsurfingklub, som tilbyder arrangementer for en gruppe personer en eftermiddag at komme ud og windsurfe. Det kunne for eksempel være i forbindelse med polterabends eller ganske almindelig underholdning til et weekendarrangement. I hvert fald så er det noget, som klubben simpelthen ønsker at finde ud af, hvornår de skal reklamere med, og hvornår det er mest effektivt at reklamere for deres produkt her. Så det vil vi prøve at hjælpe lidt med. Men inden vi kommer alt for godt i gang med at finde ud af, hvornår vi skal reklamere for vores produkt, så er vi nødt til at finde ud af først, hvilke søgeord, hvilke ord vores produkt skal reklameres på. Simpelthen de ord, som kunderne benytter sig af, når de forsøger at finde vores produkt. Vi kan i vores tilfælde starte med ord som windsurf og windsurfing. Og på den måde kan vi simpelthen finde ud af, hvilke af de her to ord, der er mest populære, og dermed hvad for nogle ord, vi skal benytte os af. Vi kan prøve polterarben for at se, om der er nogen aktivitet på det ord. Vi kan prøve eventsaktiviteter, og vi kan jo for eksempel prøve at sætte to af de her ord sammen for at se, om det giver nogle gode hits. Når man har gjort det og indtastet alle de ord, man nu lige kan komme i tanke om, så er det vigtigt, at man lige tjekker sine geografiske indstillinger. Nu har den registreret mig som en dansker i Danmark, og derfor søger den også på dansk. Som I kan se her, så dukker der en masse op, og hvad der er vigtigt at forholde sig til her, det er, at man husker lige at rangere ordene efter lokale søgninger, så vi får dem, som danskerne har søgt på. Her er en samling af alle de hits, som der dukker op på vores søgeord, og her kan man allerede notere sig nu. Dem, der står med fed, er simpelthen de ord, vi har valgt, som indgår. De andre ord her er mindst lige så vigtige i det, at det er dem, som Google har ment er relevant for den her søgning og for de ord, vi har valgt at søge på. Det meste af det her giver sig selv. En kolonne, der er værd lige at kigge på her, det er konkurrence, og det er simpelthen, hvor mange andre, der byder ud ind med nogle konkurrence på et bestemt søgeord. For eksempel så kan vi jo se, at der på polterappen er en forholdsvis høj konkurrence. Der er mange om fadet her, hvor ordet aktiviteter, på trods af at det modtager lige så mange søgninger, som polterappen gør, er der en forholdsvis lav konkurrence. Herudover kan vi begynde at kigge lidt på, hvilke ord vi så skal benytte os af, når vi skal reklamere for det her weekendarrangement, som windsurfingklubben tilbyder. I første omgang kan vi jo lige få slået fast, at windsurfing altså er mere populært end windsurf i Danmark, da vi har de her 4.400 månedlige søgninger på windsurfing, men kun 2.900 på windsurf. Derudover vil polterappen og aktiviteter og events være nogle gode ord at søge på. Når vi kigger nedad, kan vi selvfølgelig kigge på, hvad der ellers bliver søgt på, sådan noget som hvilke områder folk de søger på. Nogle søger for eksempel på events i Aarhus-området, og den slags skal man også lige være opmærksom på, fordi hvis ens egen område for eksempel bliver kaldt for Midtjylland, er relevant her, så er det vigtigt, at man også lige slår sig igennem på det ord, som folk rent faktisk søger på. Og nu er vi så nået til det sjove. Det er nemlig, når vi har besluttet os for, hvilke søgeord vi gerne vil reklameres på, skal vi så til at bestemme, hvornår det er, vi vil reklamere. Og det kan man simpelthen gøre med Google søgeindsigt. Og ideen er simpelthen den, at man først går ind igen og vælger, at det er for eksempel Danmark, man vil kigge på, og et tidsinterval, man vil se statistikken for. Vi vælger her en 2-årig periode, blot lige for at få lidt data at arbejde med. Vi kan derefter prøve at indtaste vores søgeord. Vi bruger for eksempel polterarben. Vi kan prøve med windsurfing. Vi kan derudover se, om ord som events giver nogle udslag, og slutligt måske lige prøve at skrive Midtjylland og events.
Herudover så er der nogle indstillinger, som kan være relevante. Det virker dog ikke altid lige godt. Man kan vælge, hvilke kategorier man vil søge på. Det kan være inden for nogle erhvervsbrancher, det kan være noget computer og elektronik, eller hvad man nu kan være i. Det her, det virker dog ikke altid lige godt på den danske, så du må simpelthen selv bestemme, om du vil benytte dig af det. Vi vælger at slå det fra her i første omgang. Og nu kan vi så se en guldgruppe af information her. Vi har en statistik for de seneste 2 år med vores søgeord her. Vi kan starte med lige at kigge lidt på Polterappen, som er den blå linje. Og som vi kan se ret tydeligt her, så er der altså en bestemt tidsperiode, hvor det her søgeord er mest populært. Vi har 2 fine kurver her, og vi kan se, at fra midten af foråret til senest på sommeren næsten, at der er altså mest aktivitet på det ord her. I vinterperioden er der forholdsvis dødt, men selvfølgelig stadigvæk en vis aktivitet. Det viser jo derfor tydeligt, at polterabends er altså noget, man skal reklamere med i sommerperioden. Hvor hvis vi prøver at kigge på et ord som events, som er rigtig populært, så kan vi se på den gule linje her, at der ikke er de store statistiske udsving her. Det er en forholdsvis lige kurve sammenlignet med polterappen. Derfor kan et ord som events benytte større effektivitet hele året rundt, hvorimod vores polterappen her er mest effektiv at reklamere med i nogle bestemte tidsperioder. Hernede kan vi se lidt mere omkring, hvilke områder, der søger på hvad, og hvorhen der er mest aktivitet. For eksempel kan vi se, at polterappen er altså populært, især på Sjælland. Og derudover kan vi se hernede, hvilke søgeudtryk, der rent faktisk er blevet brugt. Det her det er især vigtigt, når vi skal kigge på nye ord, som vi måske ikke lige har tænkt på, i og med at det her det er altså et udtryk for, hvad kunden søger på, når vedkommende forsøger at finde dit produkt. Og som vi kan se her, så er polterappen idéer, udover at være meget populært, er det også noget af det, som er i allerhøjst vækst lige nu. Og ved at bruge det her søgninger i fremgang, kan vi altså på en eller anden måde forudse, hvilke ord vi skal slå igennem på, hvilke ord, der bliver populære at søge på. Så helt konkret, så vil polterappen idéer jo netop være noget, vi skal slå igennem på. Jan Sonnergaard kan vi desværre ikke benytte os af til vores arrangement. Men ellers er der altså nogle gode ord at arbejde videre med her. På den her måde, der kan vi altså benytte Google søgeindsigt og AdWords værktøjet her til at bestemme ikke bare hvornår, men også hvilke ord vores reklame skal slå igennem på. På den måde kan vi simpelthen lave en langt mere effektiv reklamekampagne end ellers. Jeg håber, at videoen har været lærerig. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du velkommen til at skrive dem i kommentaren eller mail til mig. Du må have en fortsat super god dag.